Don't come up. Det her, det er en front, som går tværs over hele staten. Hele staten, Indiana. Det vil sige det samme som en lang front, der er bredere end Danmark. Over hele staten. Det er et fantastisk skue, det her. Jeg har aldrig i mit liv set noget lignende. Det er ligesom mit hjerte, det hopper. Jeg har aldrig, det er så skræmmende et syn, det her. Det er for vildt. Det er næsten for vildt. Det ligner noget taget ud af en eller anden film, man har retushet og gjort uhyggeligt. For det her, det er uhyggeligt. Det er en kraftig udladning, der kommer. Der er nogle gode, men det her, det er for vildt. Det er simpelthen for vildt.